Godmorgen der. Jeg har altså lovet, skal lave på dansk version. Nu begynder jeg at lave det, så jeg håber, du kan godt lide det. Ja. Jeg ved ikke, om du har fået din kop kaffe. Jeg har allerede fået så mange. Altså, at gå rundt og ned af min have. Ja. Jeg har lige kørt og prøvet at få fat i en internet. Men det var det ikke noget her rundt omkring, så kom jeg tilbage. Og så laver jeg det her. Jeg håber, min video den er i orden, når jeg skal sådan ud til verden. Se mine gamle blomster, det der visner. Det er helt visner, altså. Ja, jeg skal jo lave noget nyt i dag, eller måske senere. Og så ser sådan ud, det siger, at snart skal skiftes. Ja, det er altså. Så den er et par dage, så den er gammel ligesom os andre, ikke? Ja. Hvad skal jeg lave i dag? Hvad skal jeg lave mere? Ja, så meget her, så om det giver start lave noget eller hvad? Det vil jeg ikke. Så måske senere jeg vil gerne lave noget. I dag jeg vil gerne bare møde det og så slappe lidt af. Så. Du kan da selv se, og så kommer noget sammen med mig her. Hvis du vil. Okay, jeg vil bare stoppe for i dag sådan. Altså, måske jeg laver en anden dansk version, eller på fransk, eller på tysk måske. Ja. Vi ses. Hej. Så længe. Hej.